høre noget herlig harmonika musik. Mine damer og herrer, Jens Peter og Christian, klap nu ordentligt, så jeg kan høre det. Men så skal jeg lige høre, fordi jeg hørte ikke det hele af det, som Mogens Bækker han spillede. Spillede du aften på Solvik? Nej. Det gjorde han ikke. Jamen, så kan vi godt tillade os at gøre det. Vi vil prøve så vidt muligt at spille musik, der ikke bliver spillet allerede. Så ja, og det er jo et stykke af andre. Det er et rigtig dejligt stykke svensk harmonikavals.